Hej. Hvem er I? Hvad? Hvem er I? Hvad? Hvem er du? Mig tjekke 2. Jeg hedder Mikkel i virkeligheden. Og hvad med dig, Kyllinghjelm? Jeg hedder Mike. Og jeg gør ikke så meget mere. Nej, og han hedder Kyllinghjelm. Og jeg er ejer her på serveren. Jeg hedder Syllemus. I virkeligheden hedder jeg Sylvester. Ja. Nu bliver det nat. Men vi vil gerne vise et survival. Ja, vi vil gerne lave lidt survival for jer. Dem, der sidder derude og keder jer lidt i påskeferien, så kan vi måske lige lave lidt noget påskehygge. Ja. Sådan et hyggeligt hus med sådan en ovn. Ja, den er god med dig. Ja. Men så tænkte jeg bare, at inden at vi begyndte, så skulle jeg lige fortælle jer, at I meget gerne må komme ind på min server. Ja. Men I må ikke hacke. Nej, I må selvfølgelig ikke hacke, så får I permanent ban. Og hvis I griefer der ikke er factions, altså man må ikke grief på serveren. Så kan man måske godt få jail. Man kan risikere at få kick eller ban for Eller det. jail. Eller jail, ja. Det er sådan lidt, hvordan det er. Og husk nu, man må heller ikke battlelog. Men skal vi komme i gang, venner? Ja, men husk at give den IP bagefter os. Ja. Bare rolig, bare rolig, guys. Vi skal nok give jer IP'en. Nå, skal vi komme i gang? Kom i gang. Ja, kom, vi går herover hernede. Det var da en rigtig god start, at det begyndte at regne. Ja, det var da en rigtig god start, at det begyndte at regne, imens vi skulle til at lave det. Og vi ikke gør det dag. Nej. Det skal du sgu ikke sige. Skal du kraftedeme ikke sige, så får du kraftedeme slakker. Lige dit ansigt. Held, giv mig lige S3, jeg skal bruge det. Okay, her. Jeg har lavet et eller andet underligt sted. Held, giv mig lige træet. Bum, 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 bum. Her, Kyllingen, giv mig lige træet. Jeg vil lige falde det her færdigt. Her. Jeg er her. Men som I kan se, så er det mig, der filmer. Altså, det er nok det, der kommer til at være i alle videoer, fordi at jeg er nok den, altså jeg er den, der, ja, det er nu mand. Hvad var det nu, vi kom til? Ja, jeg er den, der filmer, og så tror jeg, at Kyllinghjelm, han er mere sådan komiker. Og så er tjekke 2 såkaldt mere til kamp. Mikkel, han er mere til kamp, og det er også ham, der styrer og lægger videoer ind og sådan noget. Eller det kan jeg faktisk også godt gøre. Jeg skal bare lige have password og username. Yeah. Det kan du lige give mig, når vi er færdige med at filme. Yeah. Men altså, jeg skal lige i 2 sekunder her. Jeg har lige lavet 3 træpik af hakker. Yeah, man. Jeg skal bare lige her. Så skal jeg lige sætte her, så skal jeg her. Jeg går lige over til Sylte og giver ham. Nej, jeg mener. Mike, her, den her skal kan du bruge, være Mike. i. Er du her? Jeg vil helst lidt svær. Ja, den der kan du bare lige bruge. Jeg laver lidt svært til. Skal vi sige om 15 minutter, og som I nok kan høre, så har jeg iPhone 4. Ja. Her, Mike. Ja, så kan vi lige få den. Ja. Lige gå ud og jage lidt. Hallo, jeg går lige hen og mine lidt. Skal vi også lige få os lidt kobbel af det? Ja. Nå, men hvor langt er I nået, guys? Vi er nået rimelig langt. Vi er ved at lave rimelig langt, altså nu er vi ved at være færdige, hva'? Ja, vi er ved at være færdige. Ja, det er dejligt færdigt snart, ja.